Ved du, hvorfor kaninen den har følehorn? Har den det heller ikke? Funny haha time. Jamen, velkommen tilbage til endnu en gang af Funny haha time. Det er simpelthen showet på dansk YouTube, hvor at man slet ikke kan få et grin indført, fordi alle jokes er så hammerne dårlige. Men det er simpelthen det, som vi går op i her på Funduk-kanalen. Det er nemlig, at jokesene skal være dårlige, og likesene skal bare være mange. Som vi plejer at gøre, jamen så lad os da lige se, hvor mange likes sidste uges video den fik. Kun 400? Kun 400 likes? Derfor har jeg simpelthen skrevet en sang. Jeg sidder her uden likes. Oh nej. Jeg har mistet alt respekt. Hvad tænker du på? Det har kæmpe effekt. Du skal bare slå på den like-knap. Tryk du på den like-knap. Du skal bare trykke på den fuck. Jeg sidder her uden likes. Oh nej. Så hvis du ikke har fået liket, jamen så husk lige kvæl den like-knap. Tryk på subscribe. Ding ling ling dong dong med klokken. Ding ling dong dong. Det er det nye. Hver gang du skal trykke på klokken, så skal du lige huske at sige dingling dong dong. Kan vi se, hvad der er på Discorden Funny Haha Time den her gang? Jeg har lavet det. Har du lavet det? Kigger man lige på den. Jeg har lavet det. Det er reaktionskanaler i en nødskal. Skal vi lige gå over reglerne? Hvis du griner, så vinder jeg. Hvis jeg griner, så vinder jeg. Så jeg vinder uanset hvad, okay? Slutbrud. Vent, hvad? Findes der faktisk et sted, hvor der er glastoiletter? Eller i hvert fald båse? Det ville være ubehageligt. Ej, der er ikke engang noget sæde. Stakkels mand, der får det toilet. No input found. The HDMI cable are connected. No input found. I restarted the TV multiple times. No input found. Hvad skal man altid huske inden en god fest? En forfest. Hvad kalder man jyske ender? Jylle-ænder. I finally found it. After 15 years. The scroll of truth. No V-Bucks for you today. Jeg hader simpelthen, når mor ikke gider at give mig V-Bucks. Det er bare simpelthen for irriterende. Jeg siger til mor. Mor, jeg er altså en rigtig gamer. Så siger mor. Men hør nu, lille Carl. Du skal altså ud med opvasken og ind med skraldespanden og gør den ren. Men hvad? Men mor, jeg vil bare gerne have V-Bucks. Og lille Carl fik aldrig sin V-Bucks. Og ven, vi har en custom meme. Mine memes, funder gode memes. Ved du hvad, jeg kan lide alle custom memes. Sådan er det, ved du hvad, vi er ligeglade med de gode memes. Jeg udelukker ingen. Jeg er al inkluderende. Vi tager alle memes her. Gode, dårlige funder memes, ikke? Så har vi funder memes er bare, ja. Funder efter funny haha time. Jeg forstår den ikke engang. Funder, gif, memes, custom memes. 10 sjove facts. Du kan ikke vaske dine øjne med sæbe. Du kan ikke tælle dine hår på hovedet. Du kan ikke trække vejret gennem næsen, mens du rækker tungen. Nå, det kunne det godt. Du har lige forsøgt nummer 3. Pis. Da du forsøgte nummer 3, fandt du ud af, at du godt kunne. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Du ligner bare en hund. Nå, okay, tak skal du have. 7. Du smiler lige nu, fordi du er blevet snydt. Du sprang nummer 5 over. Du tjekkede lige, om der er et punkt nummer 5. Der er ikke noget punkt nummer 5. Jeg hader den her. Jeg hader det. Altså seriøst, det er lort. Funduk's Discord er et meme. Wow. Når Funduk taber i Fortnite. What? Men det der, det var Minecraft. Hvis jeg taber i Fortnite, så går jeg ind i Minecraft og dræber nogle køer. Make sense? Assassin Titty. Ej, hvor dårlig, man. Du kunne sætte verdens sjoveste meme foran mig, jeg vil ikke grine. Verdens dårligste, jeg griner. Det var simpelthen alt, hvad der var i Funny Haha Time den her uge. Det må jeg så gøre bedre til næste uge. Prøv at høre. Smid nogle likes. Smid nogle Funny Haha Times ind i Funny Haha Time Channel. Ind i Discorden. Det vil jeg i hvert fald sætte en meget stor pris på. Og så ses vi i næste uge af Funny Haha Time.